Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. Kasper Slot, de har lige tabt 4-0 til FC Midtjylland. Hvad er det for en følelse, man står tilbage med? Jeg synes ellers, vi har, selvom vi har tabt de sidste fire, har vi haft en opadgående kurve. Det falder så fuldstændig sammen igen i dag, så det er sådan lidt en, lidt opgivende, synes jeg, følelse, man har lige nu. Vi spiller også mod et godt hold, men vi rammer da absolut ikke noget niveau overhovedet selv. Og vi må så også sige, at vi er overhovedet ikke skarpe, når vi får mulighederne. Så vi får ikke sparket noget som helst ind, og så på den anden side har vi også problemer den anden vej. Så det er noget lort hele vejen. Ja, du er selv lidt inde på det. Det er ved at være lang tid siden, I har scoret jeres seneste mål. Hvad er det, der ikke lykkes? Jamen igen, i dag har vi chancer til det. Vi skal bare sparke den ind, og det får vi så ikke gjort. Og hvad det skyldes, det ved jeg ikke. Det kan man træne nok så meget. Det gør vi egentlig også, så det... Det ved jeg ikke. Den gider jeg ikke ind i hvert fald, og man kan sige, når vi lukker fire ind, så bliver det også svært at vinde. Og hvad skal der til for at vinde skuden? Ja, der skal altså lidt andre boller på suppen. Altså, vi skal, som vi siger, skal vi sørge for at vinde scorende mål for at vinde kampen, ellers vinder du den kamp. Og så skal vi selvfølgelig lige puste ud oven på den her, for det var noget af en mavepust oven på, som jeg siger, ellers nogle fine kampe, synes jeg, hvor kurven var gået fremad. Selvom vi trods alt har tabt de sidste fire, synes jeg, at vores spil er blevet bedre, men den her den er tung lige nu.